Jeg er Lene Fevejle, og jeg er arkæolog og formidler på Ribe Vikingecenter. Endnu en gang skal vi høre lidt spændende om Ribe. I dag er vi taget ud på området ved Ribelund, som ligger i den østlige udkant af Ribe by, tæt på Ribe Å hernede til min højre side, og banegården lige heroppe bag ved mig. Så vi er i udkanten af Ribe. Det har sikkert også været udkanten af vikingernes Ribe, for vi er helt mod øst. I 1990 fik arkæologerne mulighed for at grave her på Ribelunds gartneri, for de skulle udvide og bygge husene her bag ved mig, den store hal og deres servicebygninger her. I udgravningen der kom sporene af 800-tallets store byhuse. Der blev fundet ikke mindre end 4 store og små huse og et gruppehus, sådan et lille nedgravet hus. Det arkæologerne finder, det er jo stolpehullerne og gruberne, og så fandt de faktisk også lige her mellem mig og huset herovre, der løber sporene af en vej, der formodentlig har gået langs her på nordøstsiden af Ribe Å. Så når man er kommet ind til Ribe, så er man kommet her. Man har mødt det store hus, der lå lige her under den røde bygning, og har kunne begive sig ind i Ribe. De mennesker, der boede her i 800-tallet, i vikingetidens Ribe, de har kunne gå lige over på den anden side af banegården og ned af vikingernes travle handelsgade, Nikolajgade, der lå derovre langs med åen. Og der har de kunne købe og handle alle de spændende varer, som de havde brug for i deres hverdag. Det sjove er bare, at når arkæologerne graver her, så finder de næsten ikke spor af perler, eller rav, eller mønter, eller alle de der spændende ting, som vi kender over fra markedspladsen. Se, men det her det er ikke det eneste sted i Ribe, hvor sporene af de store byhuse de er dukket op. Så er vi rykket lidt længere ind i Ribe. Faktisk så står vi i en lille gade, der i dag hedder Tvedgade, og den løber faktisk sådan nordøstligt parallelt med vikingernes Nikolajgade, som ligger lige herovre bag ved husene og haverne her. Så vi er ret tæt på den centrale markedsplads. Her, lige bag ved mig, ved det røde hus her, der blev der gravet ud til de store bygninger her i 1992. Det var bare en lille bitte gravning. Der skulle jo kun være plads til et lille hus. Men der kom rent faktisk sporene af et lille byhus. Ikke sådan stort et som dem, vi lige var ude og møde ude ved Ribelund. Nej, nærmere sådan et lille købmandshus, håndværkerhus i 3 rum. Det lå lige her bagved. Det er en hustype, som vi kender, som er fundet faktisk i vores søsterby nede mod syd, nede i Hedeby, nede ved Slesvig. Vi kalder det selvfølgelig vores Ribehus, fordi nu ligger det jo altså her. Det lille byhus lå ikke alene. Der var lige snippen af og hjørnerne af et par andre huse i det hul. Og nu her for 14 dage siden begyndte arkæologerne lige her ved siden af at grave et nyt stort hul. Og det er fordi det gamle apotek, der lå her i Tvedgade, det er blevet revet ned, for nu skal der bygges boliger til mennesker igen. Og der var selvfølgelig håbet om, at man måske i den udgravning også kunne finde spor. Måske kunne vi få endnu et ribehus at rekonstruere. Desværre kom der ikke så mange, men i det aller yderste hjørne heroppe mod, hvor jeg står op mod gaden, der er der faktisk dukket fine stolpehuller op. Men om det er huse, det er lidt svært at se på så lille et område. Men der kom faktisk også et lille gruppehus, et af de små nedgravede gruppehuse. Arkæologerne fik lige halvdelen, den anden halvdel ligger ude under fortovet. Men nok til at kunne sige, at det er et fint gruppehus med store tagbærende stolper. Og det spændende er faktisk også, at det er fyldt op med de fineste stribede lag af markedsplads. Så en gang, da man har opgivet gruppehuse, så er det blevet fyldt op med de affaldslag og de aktiviteter, der er sket hen over det. Det er jo et dejligt hul i jorden, man kan fylde op. Og det spændende er jo, at det er stribede værkstedslag. Så den kæmpe store markedsplads, Nikolajgade, som ligger lige heroppe, den har på et eller andet tidspunkt, måske sådan i start 800, strakt sig helt herned bagved. Så den har måske været meget større, end vi regner med. Men det er svært at forestille sig Ribehuset bag ved mig, det lille gruppehus herhenne, de store huse ude på Ribelund, når de jo ikke er mere, og det hele er under asfalt. Men man kan faktisk tage med. Kom med ud på Ribe Vikingecenter og se, for der har vi bygget alle de 6 huse, jeg har nævnt. Her ligger de så, de 5 huse, vi fandt inde på Ribelund. De ligger nøjagtigt, som arkæologerne gravede ud. Det man lige skal huske er, at inde ved Ribelund, hvor de jo kun fandt stolpehuller, ja, der var mange stolpehuller, og der har ligget mange huse på det samme sted oven i hinanden gennem måske 50-100 år. Så arkæologerne valgte ud og sagde, at de her 5, de har nok ligget der samtidig. Og dem har vi så genopført herude. Lige ved siden af mig ligger det store gule hus.
som er et typisk langhus. Det er bygget i lerklining, tagbærende stolper og stråtag. Det samme gælder det store tinghus, det største af dem alle, som ligger her, det hvide bag ved mig. Lidt længere henne kan man lige se snippen af det lille håndværkerhus, Skommagerhuset. Desværre kan man ikke se vores træsmedshus, det ligger omme bagved. Og der er en græsbunke lige herhenne. Græsbunken, det er det lille gruppehus, som vi byggede. For i år 2000, der begyndte vores håndværkere at bygge alle 5 huse her, og lægge dem rigtigt og genskabe noget vej. Men vi har opgivet gruppehuse på et tidspunkt, og så har det fået lov at stå og forfalde, så folk kan se, hvad der sker med sådan et hus bygget af træ og tørv. Det er sikkert også sket i vikingetiden inde i Ribe, at når man ikke har skulle bruge dem mere, jamen så står det og forfalder, eller man har revet stolperne op og kunne genbruge dem et andet sted. Vi står faktisk på den lille vej, der løb langs med huset her, som jeg også nævnte inde i Ribe. Den her vej, der måske har afgrænset Ribe ned mod åen. Vi ved ikke, hvem der boede i vores huse dengang i omkring år 800, hvor de her huse stod der. Men vi har givet vores hus navne. Så det store, der ligger yderst her, hedder Gæstgiveriet. Bag mig det store hvide hedder Tinghuset. Så var der Skommagerhuset og vores træskærerhus, eller træsmed. Vi gør også det herude, at vi prøver på at skabe liv i vores huse og få dem brugt, så vi kan få prøvet af, duer det, er de tætte, bliver de fyldt med røg. Så når vi har åbent, så flytter familierne ind. Og i det store hvide bag ved mig, som selvfølgelig er byens, Ripas flotteste hus her, jamen der bor trællekrammeren Erling og hans kone Ulfild. Og Ulfild og Erling har et fint hus med malerier på væggene, hvor de fortæller Ribe-historie, og huset er indrettet, som det måske kunne have været indrettet en gang omkring 825-30 stykker. Så der er liv og glade dage her, lige så snart vi slår dørene op. Men hvis vi går lidt længere hen ad gaden her i Ribe, så kan vi også møde det lille Ribehus, som er fundet i Tvedgade. Nu er vi gået hen til det genskabte Ribehus, der ligger lige her bag ved mig. Det er sådan det typiske, og det er også lavet præcis efter grundplanen. Det er cirka 15 meter langt, det er 6 meter bredt, det er lerklinede vægge og stråtag. Og så har det for de Ribehuse, eller Hedebyhuse, som vi også er magen til, har det de typiske skrå støttestolper, der står hen langs med huset og holder det. Så det er sådan et lille byhus. Det er inddelt i 2 rum. Vores hus, det har et hovedrum, man kan bo i, og et værkstedsrum og et gangrum, man går igennem. Det var jo sådan, at der blev kun fundet det ene for alvor, men herude har vi faktisk bygget 3. Man kan lige se gavlen stikke ud herhen af. Og det gør jo, at herude kan vi gøre de ting, de er bygget magen til, men der har vi selvfølgelig leget lidt med materialerne, for så kan vi også se, hvor længe holder det hvide kalk, det gule kalk, hvordan går det med at have tørv på taget, og hvordan går det med at have strå. Så vi er jo et forsøgscenter, og vi prøver også de der teknikker af i samarbejde med arkæologerne fra museet. Jeg står også på den lille trævej, for her i byen skal I jo forestille jer, at vi vil frygtelig gerne bygge 5, 6, 7 huse mere, så man får en virkelig fornemmelsen af Ribe, eller Ripa, som vi kalder det herude, hvor tæt den by var. Vi har ingen idé om i dag, hvor tæt bebygget den var inde i Ribe, for vi har jo kun gravet de små huller, 2 af dem besøgte vi. Men hvor tæt lå husene, hvor mange mennesker boede der, det er sådan et typisk spørgsmål, som vi har lidt svært ved at svare på, men Ribe var en stor by her omkring år 800-850. Lige nu er der stille, men kom ud og besøg os her sidst på foråret og til sommer, når Ulfild og familie flytter ind i husene, og vores gæstevikinger bebor med husene og fremviser smukke håndværk. Så er der gang i byen.